Dette er historien om lakrids og fin. På den mindste fabrik går det, jeg mener, i opfyldelse. En mand med en drøm om at fortrylle verden. Men lakrids, sød og salt, er det hans hemmelighed. Lakrids, det er bylder, det er kunsten. Gourmet-gobiler, lavet med ren passion. Hvert stykke en drøm, hvert stykke en fryd. Lakrids med bylder, det er smagen af kærlighed. Og luks i bylder, det er gaven til kærlighed, til venner, til hvert øjeblik du tænker på. Lakrids med bylder, det er valget til alle, der smager forskellen uden spørgsmål. Jul, det er tiden til gaver, til kærlighed, til godbidder at dele. Lakrids med bylder, det er valget til alle, der ønsker at bringe glæde til andre uden spørgsmål. Fordi kærlighed altid begynder med gerne. Lakrids, lakrids, det er bylder, det er kunsten. Gourmet delikatesser, født af ren pêcheur.